gamle. Og i morges, da Eva Vedel, direktør for Iværket Vækst, hun sagde velkommen, så sagde hun, at hun faktisk har gjort en ret stor indsats i år for at se, om hun ikke kunne finde nogen af de her stærke kvindelige iværksættere, vi har herhjemme. Og jeg er stolt over at kunne sige, at to af dem sidder her bag mig. Fordi overskriften på den næste time, det er, kan Danmark blive verdensmester i iværksætteri? Og vi er jo et lille land, et lille sprogområde, vi er ikke særlig mange mennesker. Vi elsker, når vi sådan kan være verdensmester i et eller andet. Og det kunne godt være, at vi kunne være verdensmester noget andet end håndbold eller fodbold eller hvad det nu er. Det kunne godt være, at vi kunne være verdens bedste nation til at skabe rigtig stærke iværksættere. Regeringen har en plan, og de har haft et iværksætterråd til at sidde og kigge på, hvad er det så, der skal til sådan politisk, for at det kan komme til at ske. Politik er jo en ting, det er ikke uvigtigt, men der kan også være mange andre ting, der gør, at vi kan blive verdens bedste, og det hører jeg om lige om lidt. Fordi hvad er sådan de største barrierer og udfordringer, og hvilke potentiale ligger der for, at vi kan få det til at ske, for at alle de ambitiøse iværksættere, vi ved, der er i det her land, kan komme frem og få endnu bedre muligheder. Og hvor batter det at sætte ind? Vi har samlet fire kendte iværksættere. I kan se dem bag mig. Måske er der nogle ansigter, I kan genkende. De har nemlig selv gået hele vejen, og de gør også en meget stor forskel for at løfte andre iværksættere. Vi glæder os til at høre, hvad I mener. Lad mig først præsentere Lars Tvede. Giv ham en hånd. Lars Tvede er serieiværksætter, investor og forfatter til 14 bøger. Så har vi Jette Bjerre. Direktør i Tracer Pharma, medstifter af Glive Pharma og Business Angel, og en af, som sagt, de få kvindelige investorer, vi har i Danmark. Og så har vi Louise Erdmann Bavnskov. Og jeg er sikker på, at I har smagt noget af det, som Louise hun er kendt for, nemlig Let's Sushi-kæden. Stifter af den og Business Angel. Og så har vi Jesper Buch, et ansigt, I nok kender. Også serieiværksætter og Business Angel og manden bag Just Eat. Og selvfølgelig kendt ansigt fra TV-programmet Løvens Hule. Og jeg er sammen med dig, Lars, fordi overskriften, spørgsmålet, hvad skal der til for, at Danmark kan blive Danmarks bedste iværksætterland? Altså, hvis jeg skal svare kort, er min mikrofon på? Okay, hvis jeg skal svare kort, så vil jeg sige, at man skal fokusere på at løfte mange ting på én gang. Så man skal både have finanssektoren, man skal tænke på, hvordan offentlige penge kan bruges til at købe fra private udbydere. Man skal tænke på uddannelsessystemet generelt og så videre. Så jeg tror, at man skal ikke bare gå ind og sige, okay, her er en iværksætter, hvordan kan vi hjælpe folk lige nøjagtigt med den situation, men tænk på samfundet i en større helhed. Men det kan vi så snakke mere om senere. Helt sikkert, det kommer vi til. Og Jette Bjerre, hvad vil dit svar være? Hvad skal der til, for at vi kan blive Danmarks, eller for at vi kan blive verdens førende iværksætter? Ja, hvis jeg kunne svare. Kan man høre noget på den her? Ja, kan man. Hvis jeg kunne svare lynhurtigt på det, så lavede jeg nok noget andet, end at sidde op i min lille kemiproduktion i Hørsholm. Men det, jeg tror, der er rigtig væsentligt, det er også, at vi får gjort det mere almindeligt. Så udover, vi skal jo have fyrtårne, og det er jo mange af jer, der sidder her, et eksempel på, men jeg vil også rigtig gerne have, at det bliver en folkesag. Så hvordan bliver det så det? Det er der også mange svar på, men det har jeg også nogle holdninger til, så det tror jeg helt sikkert, vi skal have i talsat. Tak for det. Og Jesper Buch, hvad tænker du? Ja, altså, jeg vil sige, at regeringen uagtet farve skal sørge for, at vilkårene er, som de skal være for specielt de første 5 år af virksomhedens levetid, men det er, og så skal de bare lukke røven. Det er det, de skal. Og så skal vi jo tage ansvar. Altså de startups, de founders, som har gjort det godt, de skal give tilbage i det her ekosystem. Altså hvis man har tjent kassen på sit produkt, så skal man tage minimum 50% og sende tilbage i danske iværksættere. Og så får vi den der bevægelse der. Og det synes jeg er et kald som succesfulde iværksætter, danske iværksætter, at man sørger for at give tilbage i det her ekosystem. Det tror jeg er det vigtigste. Tak skal du have. Og Louise, hvad tænker du? Hvad skal der til for, at vi kan blive verdens bedste iværksætterland? Jeg tænker, at vi skal starte tidligt. Vi skal have det ind på skoleskemaerne. Vi skal altså fodres med det hele vejen igennem, hvor vi kan få det ind. Og så skal vi have meget bedre rådgivning, når der er opstart. Ja. Tusind tak. Lad os lige give dem en hånd første runde.
Og jeg skal sige, at det her er jo en debat, og I er meget velkommen til at deltage. Hvis det er sådan, så I har et spørgsmål til vores panel, så ræk hånden op, og så har vi en mikrofon, tror jeg. En mikrofon, der kan blive... I skal bare lige række hånden op, så får I en mikrofon, så vi kan høre, hvad det er, I har at sige, ellers bliver det svært. Jeg kunne godt tænke mig at lige køre en runde til, hvor vi så taler om, hvad gør I hver især for at give tilbage, som Jesper Buch talte om. Altså, hvordan forsøger I at præge iværksættermiljøet specifikt her i Danmark, sådan så der kommer mere skub i tingene? Hvad siger du? Jeg gør tre ting. For det første, så har jeg jo skrevet bøger om det, og det går ud fra, at det er hjælp for, det er hjælp for nogen. For det andet, så deltager jeg jo i ting som det her. Og det gør jeg jo i mange forskellige lande, men altså også i Danmark. Og så for det tredje, så er jeg jo partner i Venture Capital Fund, hvor jeg geninvesterer nogle af de penge, jeg har tjent ved iværksætteri i andre iværksætterprojekter. Og det er jo nok det, der kommer til at tælle mest i længden. Og når du, som du siger, har en Venture Capital Fund, hvor du investerer også i danske virksomheder, hvad er det, der gør Danmark interessant at investere i? Og der er ikke noget, der gør Danmark sådan specielt interessant at investere i. Det, der bare sker, det er selvfølgelig, at når man har danske rødder, så har man selvfølgelig et netværk af danskere. Ikke kun i Danmark, men i hele verden. Og det er jo så hundredvis af mennesker, som kommunikerer med hinanden. Og dermed så er sandsynligheden for, at vi får information om en spændende dansk sag, er lidt højere, end at vi får information om en spændende hollandsk sag, for eksempel. Så på den måde fungerer det. Og hvad tænker du, Jette Bjerg, hvordan forsøger du at styrke iværksættermiljøet herhjemme? Jamen for mig, jeg er jo sådan en halvmoden frugt, der sidder her og har været funktionerende mest af mit liv. Det er også det, jeg er opdraget til. Jeg er datter af en mønsterbryder. Hvad ved jeg lige om det? Men det, jeg har gjort, det er, at jeg har været mange år i life science-industrien, og det er jo ligesom det, jeg ved noget om. Og så har jeg gennem årene kunne se, at der ligger rigtig mange idéer rundt omkring, hvor der sidder rigtig mange dygtige teknologer. Men det her med ligesom så at få omsat det til noget forretning, til noget, der faktisk kan blive til noget, det har jeg prøvet i hvert fald at sige. Der kan jeg i hvert fald byde ind. Og så synes jeg jo også, det er enormt interessant at få fat i de her nye idéer, fordi der bliver vi andre simpelthen klogere. Jeg opfinder ikke noget nyt, men jeg er en brik i spillet i forhold til at få drevet det herfra. Og det man så kan sige, det jeg så har gjort for, jeg startede i 2013. Jeg var den første kvindelige medlem i Danish Business Angels. Jeg har ikke endnu haft min første exit med de mange millioner, men jeg starter et sted. Og derfor har jeg nu fået 13 investeringer op at køre. Jeg er med i nogle syndikeringer, og det var jeg ikke kommet, hvis ikke jeg havde været med i Danish Business Angels. Så mit bidrag er at være med til at investere i de her virksomheder. Det har været rigtig vigtigt for mig. Og hvis du lige skal mange unge mennesker, hvad er Business Angels? Ja, hvad er man? Man er vel sådan en privat person, der har mere eller mindre nogle penge inde i dynbetrækket, som man tænker, hvordan kan man bruge dem på en bedre måde, så de kommer ud og virker ud i nogle virksomheder. Jeg kunne sige, at jeg konkurrerer lidt med min bank og ham, jeg køber aktier af, hvis man sådan skulle sige det meget lavpraktisk. Det er måske virkelig basalt set det. Tak. Men det sidste, jeg vil sige her, det er, at jeg har investeret i et kvindeinvesteringsprogram, hvor vi er 100 europæiske kvinder, der har investeret for mindre billetter i 8 virksomheder, og der prøver vi simpelthen at få her også at få flere kvinder med, fordi vi er lidt sløve i optrækket, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det kan vi måske komme ind på, hvorfor vi er det. Jesper Buch, hvordan giver du tilbage? Jeg ved, at du lige for nylig har fundet på at ligesom samle kræfterne og hjælpe endnu flere. Fortæl lidt om det. Jamen altså, når man, som sagt, det er lidt nemmere, når man har gjort det rigtig godt, så har haft en exit, så kan der ske to ting. Enten så får man rød næse på Costa del Sol. Det fik jeg ikke. Jeg har en far, der er død af alkohol, så det får jeg ikke. Eller også så bliver det filantrop, og jeg bliver filantrop, så jeg holder en masse foredrag. Sender noget god energi ud, ikke? Kommer ud med nogle gode erfaringer. Jeg har en bootcamp i Spanien, hvor vi får en seedster.dk, hvor vi får iværksættere ned en uge. Men en masse god lærdom, masse god energi og sundhed, og de sparker bare røv dernede. Og så er vi nu i gang med at bygge et stort lokale på Frederiksberg. Jeg er ikke i gang, men det er forhåbentlig, når de sidste tilladelser kommer. Så laver vi formentlig Danmarks største kontor, hotel eller iværksættertempel, som man kalder det, hvor man ikke bare kan arbejde, men også kan bo. Og det synes jeg, det bliver mega, mega sexet. Fordi det, som jeg kan huske, da jeg boede i en kælder så sort som Kolding og startede Just Eat, ikke? Det at jeg boede der,
og arbejdet der gjorde, at jeg gik all in, ikke? Og det synes jeg, kunne være interessant at gøre større. Så lad os bygge en 12-15 etager på Frederiksberg. Det bliver skide godt. Men hvordan kan det være, at du ikke bare er ligeglad, og I ikke bare er ligeglad, og tænker nu, jeg kører mine ting, og jeg tjener mine penge. Altså, hvorfor er det så vigtigt for dig at give tilbage? Fordi jeg er 42. Hvad fanden skulle jeg lave? Altså, og altså, enten så har du den DNA, eller så har du ikke den der DNA. Og jeg er dansk. Jeg elsker fandme Danmark. Ikke? Jeg elsker vores flag. Jeg elsker vores dronning. Jeg får tårer i øjnene, når hun siger, Gud bevare Danmark nytårsaften. Ikke? Og jeg støtter Danmark. Og jeg ved, at hvis jeg støtter Danmark og dansk iværksætteri, så nu går der filantropi i den. Jeg ved det godt. Men når jeg gør det, så ved jeg, at mine børn også har en større chance for at få det bedre af deres børn. Så det er sådan set derfor, jeg gør det. Jeg vil gerne lige komme med en kommentar. Ja. Det der, fordi Jesper bruger ordet filantrop, og der er mange mennesker, som associerer filantrop med at give penge til Røde Kors for eksempel. Men i USA, der har man noget, man kalder East Coast Philanthropy og West Coast Philanthropy. Og East Coast, det er, at man har sådan nogle charity dinners, fint jakkesæt, og så køber folk ting på auktion og giver penge til velgørende organisationer. Men West Coast Philanthropy, det er, at man tager sine penge og investerer i iværksætteri og hjælper iværksættere og motiverer dem osv. Fordi West Coast-mentaliteten, det er, at det er meget bedre at give folk en fiskestang, end at give dem fisk. Så det vi i virkeligheden snakker om, det er West Coast Philanthropy. Louise, du er jo kendt for at starte Let Sushi og sælge igen. Og i dag, hvad bruger du din tid på i dag? Hvordan forsøger du at give tilbage og bruge det, du har lært på den vej? Så er det jo stadig ret nyt, at jeg ikke er med i det mere. Præcis. Men jeg har startet en erhvervscoaching-rådgivning, hvor jeg faktisk primært har kun kvinder. Jeg taler rigtig meget kvindesagen. Jeg synes, vi skal have flere kvindelige iværksættere. Men der er mange årsager, tænker jeg, til, at vi ikke har kvindelige iværksættere. Det er heller ikke altid lige nemt at få tingene til at gå op med en familie. Nu er jeg selv familie og tre børn, men det er ikke nemt. Der er selvfølgelig en masse ting, som skal indordnes. Men mulighederne er der, og jeg vil rigtig gerne se mange flere kvinder. Så har jeg et projekt kørende i Helsingør Kommune. Det er så med nydanske kvinder, som vi også gerne vil have ude i arbejde. Og der er rigtig mange muligheder igen, også inden for restaurationen. Men det laver jeg, og så er jeg med i et par nystarters, hvor jeg også hjælper og investerer. Og hvorfor gør du det? Jamen fordi jeg elsker iværksætteri. I virkeligheden har jeg nok været alt for længe i et fast job, men altså nu var jeg jo 14 år i det, men det gør jeg virkelig. Altså jeg elsker at bygge noget op, se andre bygge ting op. Jeg elsker at få boostet folk til at få deres idé ud, og især de kvinder, som er ved at slå den ihjel 100 gange på grund af det ene og det andet, det tredje og det fjerde, bare tænker, altså prøv, gør det. Så ved jeg godt, der er en masse med økonomi og en masse ting, der skal hænge sammen, men har man den der tro på sit produkt, så er jeg sikker på, at man finder en vej. Men lad os prøve at tage fat i det emne med kvinder, fordi iværk og vækst i år handler jo også om diversitet, og dermed også, hvorfor mangler så stor en del af halvdelen af os? Hvorfor mangler så stor en del af talentmassen? Hvorfor mangler kvinderne? Hvad er dit bud? Fordi du arbejder specifikt med flere iværksætterkvinder, ikke? Jamen altså, jeg har jo for cirka 15 år siden, der tænkte jeg, at jeg skulle skrive en baghovedopgave. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg dog skrive om? Og jeg havde jo selvfølgelig lavet klassikeren, og haft et par år, hvor jeg havde taget med min børns far ud på den anden side af jordkloden, og så tænkte jeg, det finder vi nok ud af, agtigt. Sådan lidt ubekymret. Og så skulle jeg jo ligesom gå i skole. Så jeg skrev en opgave om det her emne her. Og jeg må sige, at mange af de barriere med, at vi synes, det er lidt hårdt og lidt svært, og det bliver sådan lidt, vi skal lige over at have en blæ på over hjørnet, for så at komme ind på scenen igen. Det bliver jeg lidt provokeret af, det må jeg sige. Fordi jeg synes, vi skal prøve at skille tingene ad i forhold til det, at leve det her private liv, hvor jeg godt ved, at vi skal tage hensyn til børn og familie. Og vi ved jo, at når de her børn kommer, det er der, at kurverne skiller. Indtil da går det meget godt, men når vi begynder at få børn, så sker der altså noget. Derfor gør jeg blandt andet ind for øremærket barsel, selvom jeg er liberal. Fordi jeg tror, at det er her, vi kan gøre rigtig meget. Og jeg havde også en længere dialog med Ellen Trane Nørby, jeg er selv medlem af Venstre, omkring det, man droppede barselsfonden for iværksættere. Det synes jeg ikke er et særligt godt signal at sende i forhold til at få flere kvinder og
mænd i gang. Så nu tabte jeg lige tråd der, kan man sige, fordi det man kan sige, det er, jamen, hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, der er ca. 30% af alle iværksættere er kvinder, og ca. 3% af alle businessengler, jeg har spurgt banker osv., det er kvinder. Så vi har et kæmpe udnyttet potentiale, fordi kvinderne har pengene, vi skal bare finde ud af at bruge dem til noget andet end, lad os nu sige, et tankeeksempel. Hvor mange kvinder har brugt hvor mange penge på sko og sortglaserede tegltag og andre ting de sidste 3 år. Tænk nu, hvis man havde brugt de penge mere målrettet på at investere dem, så fortsætter det lige, der er et investeringsfradrag rent politisk, det bliver sat i spil. Men hvis vi havde brugt vores penge på en anden måde, end det vi synes, vi har brugt dem på, tænk, hvad der kunne have kommet ud af det. Det kunne jeg godt tænke mig, at vi fik talsat endnu mere. Men det gør selvfølgelig, at det skal være nemmere at få de her penge i spil, for fordi, hvor gør vi så af dem? Så det er en af mine kæpheste, vil jeg sige. Og det er også din kæpheste, ikke? Altså, du forsøger også at slå et slag for flere kvinder. Hvad kunne det betyde, hvis der kom flere kvindelige iværksættere, som du selv er også? Jeg ved ikke, hvad det kunne betyde, men det kan betyde det, at jeg tror, at rigtig mange kvinder vil opleve en større frihed i at have deres eget, i at kunne jonglere, og jeg vil sige, de kvinder, jeg selv hjælper, jamen det er da det, der er drømmen. Det er altså ikke drømmen at tjene en frygtelig masse penge og skabe en stor virksomhed. Primært drømmen, det er at få sin egen virksomhed, få lov til at bestemme selv, kunne tilpasse det hele med familien. Det er det faktisk. Og at det så ofte går derhen og bliver en stor succes, men det er jo bare fantastisk, og faktisk så lærer man jo også hen ad vejen at håndtere det hele. Må jeg tilføje noget her? Ja. Fordi det jeg også synes, der er rigtig, rigtig væsentligt at forstå og sige, hvorfor er det her vigtigt? Det er fordi, jeg har set nogle undersøgelser, der siger, at det at få skabt iværksætterjob i landet, i de små virksomheder, det skaber jo jobs i Danmark, ikke kun i udlandet. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt for vores jobskabelse og for den løbende innovation også ude i de store virksomheder, at vi både får drengene og pigerne i gang her. Det skal jo afspejle vores samfund. Jesper Buch, når du holder dine bootcamps og møder unge entreprenører, eller entreprenører det hele taget, kan du så se, at der er en stigende tendens til, at flere kvinder vil være med, eller er det stadig mest mænd? Jeg har ikke crunchet den statistik. Der er mange, der spørger mig, hvad jeg investerer i, og det har faktisk taget mig ret lang tid at finde ud af følgende. Jeg investerer ikke i brands, jeg investerer ikke i produkter, jeg investerer ikke i serviceydelser eller dimser. Jeg investerer i mennesker. Det er det, jeg gør, og det er jeg fandeme god til. Jeg er god til at gennemskue folk, jeg er god til at finde ud af, hvem der vil det her, hvem der ikke vil. Og jeg er ligeglad med, om de er mand eller dame, eller gul eller blå eller grøn, eller om de er store eller små, eller hvad helvede de er. Bare de rykker. Så for mig er mand og kvinde det. Problemet er bare, som jeg ser det. Det er bare fordi, jeg tror, at vi skal strukturere det lidt anderledes, når vi skal have flere kvinder i gang. Fordi svenske tal viser jo, at kvinder, nu bliver det jo enormt generaliserende her, og det tager jeg selvfølgelig lidt afstand fra, men samlet set er vi måske lidt længere tid om at komme i gang. Vi har det lidt vanskeligere med risiko, og der kommer hele det politiske aspekt ind her. Så det her med at få risikoreduceret og belønnet det at tage en risiko tidligere, yes, det skal vi have fat i. Og så skal vi ud i skolerne og sige, godt pige, hvad skal du være, når skolevejlederen siger, jeg har selv drenge, jeg bliver udfordret af folkeskolens studievejledere, siger de, hvad vil du i lære som i 8. klasse? Vil du i lære som iværksætter, eller vil du i lære som tømmer? Jo flere drenge og piger vi får i gang tidligere, samtidig med, at vi får flere kvinder til at sige, det kan sådan set godt lade sig gøre at leve et almindeligt liv og blive iværksætter på samme tid, så skal der jo ligesom en bageopskrift, så vi fortæller, du skal bare prøve at gøre det på den her måde, sammen med den her gruppe mennesker, og du skal lige prøve at finde de her penge frem op af lommen, og så kommer der måske også nogen i den gruppe, der har en god idé. Du behøver ikke nødvendigvis at komme med idéen selv. Og det er egentlig det eneste, der bliver spurgt mig som investor, fuldstændig ligeglad. Det er en god forretning, og nogle fede folk, som jeg har det pis godt sammen med, for man skal lige huske, det er jo ikke målet i sig selv, det er rejsen. Og jeg har prøvet at sidde og tænke, hold kæft, det er et fedt produkt, en god idé. Og så sidder man med to, som man overhovedet ikke kan med, og sidder og får nærmest en depression over til bestyrelsesmøderne, fordi det er så pissekedeligt. Og det dur bare ikke.
så er det sjovere, og den her rejse, det er egentlig bare på at sige, det er, at rejsen skal være så pissefed. Og den sidst, kan være rigtig lang. Og den kan være rigtig lang, og den kan fandme være kedelig, og det overgår jeg ikke. Ja. Jeg har jo selv stadig undladet at prale med min egen datter. Hun startede jo i firma, da hun var 18, og hun har været 24 nu og har over 100 ansat. Og hun havde sådan set ikke noget mål om at blive iværksætter. Hun snublede bare ind i det, fordi hun opfandt et hårdbånd. Men hun har den samme holdning, som jeg har, nemlig at hun synes ikke, at det at være kvinde egentlig er en interessant dimension. Det interessante er, at det er et menneske. Og for mig er præmissen om, at der er flere eller en større andel af iværksættere, som skal være kvinder, er jeg egentlig som liberal ikke rigtig interesseret i. Det, for mig minder det lidt om det der med, at x procent skal have en akademisk uddannelse, og så presser man nogle mennesker til at tage en akademisk uddannelse, som ville have haft et bedre liv, hvis de havde taget teknisk uddannelse eller mellemuddannelse. Så jeg mener, der er måske noget med, som du nævnte, at kvinder ikke måske er mere gennemsnitligt mere risikoaverse. Men det, jeg synes, vi skal fokusere på, det er, og det er også noget, som, noget, som jeg tror, vi er helt enige om alle sammen, det er, at vi skal undervise i iværksætteri fra folkeskolen, og ikke kun med tanker om, at nu skal du gå ud og blive en stor held, som starter en virksomhed og ansætter en masse mennesker. Fordi der er også iværksætteri inden for eksisterende virksomheder. Der er skunkworks, der er spin-offs osv. Altså hele arbejdsformen med at skabe noget nyt, skal vi undervise i som fuldstændig basalt fag. Og så dem, der har lyst til at blive livsstilsiværksætter eller vækstiværksætter, de skal bare være klar til, at det kan man gøre. Så det andet, jeg vil sige, det er det der med risiko, som jo ligger... Altså, man mener, man er psykopat, så tænker man altid på risiko. Og så det ligger langt de fleste ikke psykopater, og det er alligevel lige godt 95% af verdensbefolkningen er ikke helt psykopatiske. De tænker på risiko, og der vil jeg sige, at det mindst risikable tidspunkt i ens liv at starte en virksomhed, det er, når man starter på sin uddannelse. Fordi man kan jo altid falde tilbage og sige, at det er den her. Altså, hvis det gik dårligt, så kan man bare gøre uddannelsen færdig og få et job, så kan man prøve igen senere. Så det er meget, jeg tror, det er meget vigtigt, specielt på grund af det her risikoelement, at tilskynde til, at man for det første lærer om det tidligt, og man starter meget tidligt med at forsøge sig med det. Og jeg har lyst til at spørge, fordi rigtig mange af jer, der er kommet her i dag, ligner nogen, der har alderen til at være på vej i livet og måske stadig gå i skole eller studere. Jeg kan godt tænke mig, at I rækker hånden op, hvis det er sådan, så I på noget tidspunkt i jeres skolesystem har lært om iværksætteri eller er blevet påvirket til at være iværksætter i skolesystemet. Det er alligevel nogen. Måske er det også lige præcis derfor, jeg er her i dag. Hvem ved? Super godt. Giver det mening, det der bliver talt om lige nu, at iværksætteri skal på skoleskemaet? Ja? Har vi ikke en mikrofon? Der er tre, der sagde ja. Der er flere, der rækker hånden op. Jeg tror, der sidder der. Vil du græske? Nej, det vil du ikke. Er der nogen, der har noget at sige til det, hvad I mener om det, eller hvad I synes, der skal til? Ja? Der kommer mikrofon over til dig nu. Ja, jeg hedder Nora. Nu går jeg jo ude på New Nordic Youth, hvilket er en skole på iværksætteri. Og jeg har lært meget. Der er meget inden for iværksætteriverdenen, som jeg synes børn og unge har brug for at vide, fordi at ikke hvis du kun skal være iværksætter, men også at det er en hvis du ved noget både med erhvervslivet, men også hvordan du starter en virksomhed, så ved du også, hvis du også skal arbejde inden for en virksomhed, hvordan den fungerer indenfra og udefra. Og det, der har hjulpet mig, det er også at finde min plads. Altså, hvad jeg vil være, når jeg først lærer om iværksætteri og starte sit eget. Om det så er noget, jeg vil. I forhold til de fleste af os, når man spørger os som små, hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Så siger de brandmand eller politibetjent. Men det er jo noget, som man bliver ansat så. Man starter den der tankegang hos de unge om, hvad vil du være, hvis du selv skulle starte noget? I stedet for, hvad skal du være, når du... ved arbejde med sådan noget. Det var igen, altså hvis jeg lige må kommentere til det der. Hvis man siger, at man gerne vil være iværksætter, det kan jo også være, at du får et job hos en anden iværksætter. Du får et job hos Jesper Buch, og så hjælper du med ham. Du får en usel løn med nogle stock options, det ved ikke, om man får det. Og så på den måde, så kommer du sådan halvt ind i det, men med en meget lille risiko andet, end du har en dårlig levestandard i nogle år, og arbejder 80 timer om ugen og sådan noget. Men
du kan gøre det i en virksomhed. Jeg tror også, altså der, selv hvis du er ansat i et meget stift offentligt system, så er der jo brug for nogle gange nogle mennesker, som skal arbejde på, hvordan kan man lave forandring, hvordan laver man en minimal viable product, hvordan laver man et business canvas, altså alle de der teknikker, I sikkert har lært om. De teknikker kan man bruge utrolig mange steder i samfundet. Samfundet kommer jo til at omstille sig langt, langt hurtigere hele tiden. Altså hvor i gamle dage, kan man sige, at drive en virksomhed, det var måske ligesom at køre på en landevej. Det var dengang folk havde alkohol, frokoster med cigar bagefter og siesta. Og nu er det ligesom at køre på en motorvej, men om 5-10 år, så er det fucking Formula 1. Og det går simpelthen så hurtigt, så hvis man ikke er i stand til, hvis man ikke magter teknikkerne med omstilling i sit job, så bliver det meget, meget svært. Vi skal også til at konkurrere snart med kunstig intelligens og så videre. Så vi skal være virkelig omstillingsparate, som man siger, i den offentlige sektor. Og det er simpelthen et skoleskema, efter min mening. Louise? Og nu har jeg snart tabt tråden, tror jeg. Ja, vi kan vende tilbage. Faktisk kunne jeg godt tænke mig også at sige det samme, det her med, at for mig er det heller ikke et spørgsmål om kvinder og ikke kvinder, men det er et spørgsmål om, at der er faktisk ret mange kvinder, der har brug for lidt mere boost i starten til at starte op. Det har mænd ikke på samme måde. Det var mere der, hvor jeg tænker, man kunne måske godt få lidt mere gratis rådgivning af, og ikke bare sådan en, altså en målrettet rådgivning på det, man nu sidder med. Hvorfor? Fordi at de simpelthen får slået deres egne idéer ihjel for mange gange, og måske så dropper helt og kaster. Det er jo lidt at sige sit job op, hvis man nu er der, og man ikke kommer lige fra skolen. Så siger man sit job op, og så kaster man sig altså ud over kanten. Du har ingenting, du har ikke noget sikkerhedsnet, du har ingen penge, du har intet. Men og altså, det, man, der er altså